Lasse har engang mødt Sofie Linde til en julefrokost på Danmarks Radio, men det har hun jo allerede beskrevet sig indgående. Du ser ud som om, du blev født lidt for tidligt, lagt i en kuvøse, glemt og fundet 31 år senere. Velkommen til Roasted, verdens sjoveste ferie. Er det der? Det er eddermame narkokartel. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, der bor her. Linde! Altså, jeg tror, det er fodboldspillere. Velkommen til Marbella. Og oliedirektør. Til mit ydmyge sommerhus. Og Linda P. åbenbart, jeg ved ikke. Da jeg hørte, vi skulle til Linda P.'s sommerhus, så pakkede jeg altså til at sidde og junkie en koloni her i Hvidovre. I løbet af de næste 6 dage, I skiftes til at sætte jer i den varme stol. Og i løbet af dagen, så skal de andre udarbejde en roast, som foran et dejligt publikum kan fremføres om aftenen. Så dater du, så finder du en ny, så flytter I sammen, så bliver I skilt. De er alle sammen 19. Du er den danske Leonardo DiCaprio. Du er ved at bevæge dig ind i en eller anden klub af mænd med Peter Pan-syndrom. Du er en barnepige fra at blive bubber. Mikkel er jo dansk stand-up-svar på EM 92. Rød, hvid og med på et afbud. Nej, det lugter meget sved, hva'? Din pik er så tæt på mit ansigt, du ikke fatter det. Så har du lavet piger på prøveløsladelse. Altså ikke tv-programmet, du har bare bollet mange piger på prøveløsladelse.